Vi skal lave en dynamikøvelse igen, denne gang omvendt. Nu er det crescendo for at øge de kraftige nuancer med kontrol og struktur her rundt om i embouchuren her, så den ikke puster op eller begynder at bevæge sig mærkeligt. Så vi laver den fuldstændig som den anden. Fire ansatser, hvor vi laver crescendo i stedet for diminuendo. Så vi starter svagt eller svagere og laver crescendo op til en anden dynamik, som man synes, man kan klare, uden at det skrider her. Vi starter på stemmetone igen. Puls. Det rammer vi hen til. Og igen, den kan vi lave på en skala. Nu kan vi prøve at gå op på C. Så kan man udvide længden på crescendoet. Man kan gøre det hurtigere, hvis man synes, det er nemmere, eller langsommere, hvis man synes, det er nemmere i starten. Og så varierer det, så man kan lave lange og korte crescendier. God fornøjelse.